af 1927 sank den 17. september ude ved Nordum Oles tværmål. Hurtigt var der kran på stedet, og dykker Christian, der var endda en fyrbøger, som var med til at få fat i tofferne. Pas på masten. Dykkeren er i gang i vandet her, og stropperne er så efterhånden lagt ind under skibet, og man kan begynde forsigtigt at hejse op. Vognmanden Bumholdt var hurtigt til stede med sin store kran, og nu her, nogle få timer efter, er skibet allerede på vej op ad vandet. Der er sendt bud efter mekanikere, så motoren kan blive renoveret med det samme, så den ikke tager skade. Rigtig mange gode hænder var i gang og har hjulpet til i alle ender og kanter, og stropperne her hænger perfekt. Lige straks er korøjerne over vandet, og efterhånden som skibet langsomt og stille af hensyn til det gamle skrov kommer op af vandet, flere pumper ombord. Det er med at få vandet ud i en fart, så at vognmandsregningen ikke bliver for stor. Det skal alligevel gå stille og gelinde af hensyn til skibet, men vi vil også gerne være færdige i fart. Senere kommer nogle billeder, hvor man kan se, hvor krængningen her, som den hænger i stropperne nu og krænger, og øvelsen her på filmen går på nu at sænke stille ned i vandet igen, sådan så at skibet lige kommer til at flyde, selvom det stadigvæk er fuld af vand. Derved kan krængningen blive rettet op, så man kan få styr på den efterfølgende. Nu er vi lige ved at flyde. Sådan. Så er den rettet op, og så kan vi balancere den lidt af, lige få en mand over i den anden side. Sådan, ja. Så kan vi tørre stropperne op igen, og få pumpet det sidste vand ud. Det var vigtigt.
vigtigt at få den rettet op på den måde, fordi den er ret så utæt i Friborg, og på den måde kunne man så få det vand, der ellers løb ind, ellers kunne man jo pumpe hele havnen rundt. Her er de første billeder, hvor krængningen er tydelig, og her slutter vi så med at pumpe det sidste vand ud. Og efter en stor indsats, kunne man glæde sig over det fine resultat. Og den er flydende.